optræde lidt mere med. Har en film. Husk at like alle mine film på YouTube. Helt op på 14.000 like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og vi får Isabella med, som de kan stoppe af. Kan vi lige sådan der.